Det der med, at jeg skulle være seriøs og spille seriøse roller, det kan da godt være. Men jeg tror nok ikke så meget på det selv, fordi at jeg er virkelig seriøs i alt, hvad jeg laver på scenen som morsom mand. Og den eneste chance, jeg har for at være morsom, det er at være seriøs. Så kan man sige, hvad kunne det være at tale om? Skal det være Strindberg, eller skal det være Shakespeare, eller hvad skal det være sådan seriøst set? Jeg tror ikke, jeg har noget der at gøre. Jeg tror, at jeg skal være tro mod det område, som jeg repræsenterer. Det der med, at jeg skulle være seriøs og spille seriøse roller, det kan da godt være. Men jeg tror nok ikke så meget på det selv, fordi at jeg er virkelig seriøs i alt, hvad jeg laver på scenen som morsom mand. Og den eneste chance, jeg har for at være morsom, det er at være seriøs. Goddag her, værsgo ud. Intet, jeg har selv kejseren tabt sit skæg. Men sent er bedre end mel i munden, så her er en tube perletand. Perletand smager som slik. Du skal bruge perletand hver dag, så bliver dine nye tænder flotte. Farvel. Goddag, frue. De er jo helt... Ja, det er godt, Jensen. Jeg har været her før, og jeg bruger perletand. Ved det, at perletand modvirker gæring og forhindrer dårlig ånden, og ved det, at perletand kommer ind i alle mellemrummene. Men hvad med dem selv, Jensen? Hvad bruger de egentlig? Komiker, det vil sige revy og farce og lystspil, som jo er noget af det sværeste i verden. Og så de ting, jeg kan gøre på film. Jeg mener, Skuespillerforbundet, det har vel 700-800 medlemmer. Der er så mange, der er gode til det andet. Resultater. Vandløse Hvidovre 2-1. Slagelse Odense KFUM 3-3. Fremad Røddinge Utterslev Mose 1-3. Esbjerg Boldklubben Victoria 0-16. Bramming Arsenal 2-2. Benfica Drømme mig i den lange nat, når stjernerne de funkler og blinker som besat. Nej, bliv ikke bange for deres sange.